få et kørekort i dag. Tillykke med det. Tak. Det var fantastisk. Ja. Det er meget fedt. Og så Det var var lige... det nemt. Ja, det var faktisk overraskende nemt. Det var stadig lige lidt... Det var tæt på at gå galt, faktisk. Okay. Jeg troede, det var gået galt. Det er frisag. Ja. Du er inviteret en motorcykelkyndig ud. Ja. Sådan. Jeg skal lige koncentrere mig det her, skal jeg mærke, tror jeg. Du er ude og køre Det går meget godt. Du er ude og køre nogle forskellige biler i dag. Flere forskellige. Ja. Dejligt med noget automatgear. Ja. Det er jo totalt go-kart, altså. Ja. Du er ude og køre Jaguar. Jaguar, lige præcis. Rapper har. Kæft, vi ligner hinanden, hva'? Samme frisyrer, sort skjorte. Men in black. Fuldstændig. Det er totalt ligesom at se mig selv. Så hvad er du så ude at køre i her? Det er jo en god gammel P100. Ja. Og hvordan synes du om det? Det er fedt. Det er meget, det er bil. Altså det er ikke så nemt som Jaguaren. Nej. Skal man koble ud, når man skal ned fra Overdrive? Ja, det skal man. Det er altid godt at bruge kobling. Heller for meget for lidt. Ja. Men ja, koblingen den skal jeg lige vende mig til. Ja. Og nej, undskyld, Overdrive skal jeg vende mig til. Også koblingen, for det skyld. Ja. Og så synes jeg, det føles som om jeg kører ret hurtigt. Men... Ja, det er den fornemmelse, man får, når man kører gammel bil, ikke? Okay. Er det fordi, det med nye biler, der føler man ikke hastigheden, så kommer man hurtigt til at gøre alt for hurtigt. Jeg hurtigt. føler, jeg flyver afsted lige nu. Ja. Men det gør du jo faktisk ikke. Du kører det samme som alle de andre. Ja. Men man får en bedre fornemmelse af fart, tror jeg. Ja. Du slår dig også mere, hvis du sidder i noget. Der er ikke nogen sikkerhed her, vel? Så man holder god afstand til forankørende og kigger på, hvad sker der nu, ikke? Jo. Vigtigt. Ja. Så er der også lige noget med længder og sådan noget, som jeg godt lige kan mærke, at jeg skal vende mig til også. Længder på hvad? På bilen. Nå ja. Den her er ikke så lang. Nej, Jaguaren var fedt. Jaguaren var fandme lang, mand. Ja. Men den drejer lidt bedre end den her. Men den kører fint. Ja, det er fedt. Jeg kan godt lide det her. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg bedst kan lide. Det er to forskellige oplevelser. Ja, det er den. Men indtil videre er det gået godt. Du kører godt, synes jeg. Tak. Så det er bare med at få nogle køretimer under vesten. Jeg har jo hørt, at man bare skal kigge ud af vinduet. Ja. Det skal man også. Skal man nu? Det er det vigtigste. Indtil du orienterer sig. Tredje gear her, det går ikke. Var det ikke andet gear? Andet gear. Det går ikke. Andet gear, ja. Kører næsten ikke. Gør går ikke på tur, ikke? Goddamn Strandvejen, mand. Jamen sådan er det meget. Første gear, andet gear. Det er jo pisse nederen. Det er meget federe bare lige at cruise lidt. Her vil jeg jo også bare bruge koblingen kun. Vil du også gøre det? Nej, lidt gas er altid godt, ikke? Ja. Hvorfor? Ja, for ikke at gå ud, ikke? No. Hellerup Ja, kebab. What? Kender du den? Nej. Det skal jeg da ikke. Pizza-menu 75. Vi skal have en kebab, men vi kan bare ikke rigtig parkere her. Du kan prøve at se, om vi kan parkere herovre, til højre måske. Højre? På Strandvejen. Ikke dig, men bare på Strandvejen. Nå. Ja. Det kan være, man kan være så heldig. Baglænsparkering med sådan en her, den er god, ikke? Baglænsparkere? Ja. Det er det sjovt. Jeg ved ikke, om jeg skal være om. Ja. Nej, det kan du ikke. Det var ikke godt. Nej, det kan du ikke. Tror du, vi kan dreje ned venstre eller så? Nej, Hellerup Kebab. Tror du ikke også, det er noget lort? Det ved vi ikke. Vi fortsætter bare. Ja. Okay, jamen tillykke med dig, og ja, tak. Held og lykke fremover. Tak. Det bliver sjovt. Ja.